Radio København Kalundborg. I dag er vejret koldt og fugtigt, så hvis de er så heldige at have et par kodan-gummistøvler, så tag dem på, og fødderne holder sig dejligt varme og tørre. Og så fortsætter vi med grammofonmusikken. Så sikken er vejret. Godmorgen, min skat. Godmorgen. Godmorgen. Ja. Jeg sætter dine kodan-gummistøvler frem til dig, lille Oscar. Ja. Det er sådan et koldt og fugtigt vejr. Ja, det er duen falder. Ja, så skal du have den, lille vand. Kodan. Gummistøvler. Kodan. Kodan. Altså, var det ikke kodan-gummistøvler? Altså, hun sagde henne i radioen. Jeg tænker, hvad fanden. Hallo der. 1448. Det er lige det for en mand hurtigt, hvad? Hallo? Er det politigården? Det er kriminalassistent Oscar K.L. Jørgensen, ja. Der er sket en forbrydelse i radiohuset. Vi sender udrykningsvognen. Og så fire mand. Og jeg venter her hurtigt. Udmærket. Og så fortsætter vi med Frans von Suppis overture til let kavaleri. Vi afbryder på grund af teknisk uheld. Jeg er anholdt. Vær så venlig at følge med på politigården. Hvad i alverden er meningen? Ja. Hvad går det dog af dem? Så det nytter ikke at spille uskyldig, lille dame. De har udsendt reklame for kodan gummistøvler i radioen. Hvad ved I ikke, at det er forbudt at reklamere i den danske radio? Nu er jeg med. Jamen, det var jo slet ikke reklame. Jeg sagde bare, at man skal tage sine kodan-gummistøvler på, når vejret er koldt og fugtigt. Det er jo bare et godt råd, ikke? Ja, så jeg vil bare have lov til at sige, at alt, hvad de siger her, vil blive brugt imod dem, ikke? Før betjenten er afsluttet, før damen ude i vognen der. Må jeg ikke lige få lov til at tage mine kodan-støvler på i det kolde og fugtige vejr? Skøn dem lidt, hva'? Jamen, de bliver skam nødt til at hjælpe mig. Jeg kan jo ikke selv med de tingster på her. Ja. Omkring! Tilkendes for ret. Retten skønner, at anklagedes udtalelser i radioen ikke med føje kan kaldes for reklame. Det må være et godt og velment råd til alle. I koldt og fugtigt vejr holder de fødderne tørre og varme med kodan-gummistøvler.